Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi prøve at omplante den her plante og klippe rødderne på det, så det bliver spændende. Men ja, lad os bare komme i gang. Så skal jeg bare starte med at få den ud af potten her. Så skal vi få nogle af de her blade væk. Og hvad der nu er, der skal være den på det. Se om vi kan få den ud herfra. Der har ikke lige vandet den sidste par dage, og jeg tænkte så ville det nok være nemmere at få den ud. Men det er ikke sikkert. Det er ikke godt det der. Nej, jeg vil også gerne plante potten om, bare fordi det er en virkelig tandpot det her. Som I kan se. Jeg er virkelig bange for de rødder der. Jeg skal fuldstændig tage dem alle sammen af, når jeg river den op her. Jeg prøver lige lidt mere forsigtigt. Shit. Den har måske ikke så mange. Øj, sjov for helvede. Jeg kan faktisk ikke lige se, hvorfor jeg nogensinde kunne klippe de rødder her. De er faktisk ikke så lange. Jeg tænker, vi gør det alligevel. Bare fordi at det er spændende at prøve. Det er faktisk meget interessant. Den har virkelig ikke mange rødder. Det ser faktisk ret mærkeligt ud. De måder, de sidder fast på. Ellers er jeg bare mærkelig. Det er altid en mulighed. Jeg har faktisk en stikling af dem her stående i vand, og jeg håber på, at den slår rødder. Men det får vi se, det bliver spændende. Nå, men den jeg vil da klippe rødderne med. Jeg ved godt, jeg har en havesaks alt det, men jeg gad simpelthen ikke lige finde noget om. Så det bliver med den her. Så tænker altså det er min første gang, jeg prøver det her jo. Som jeg vist sagde før. Jeg tænker, at jeg vil bare klippe det. Det kan gøre så svært. Og man klipper jo dem for at så planten ikke vokser så alt for stor, fordi jeg vil ikke have en alt for stor plante. Den her vil jeg gerne bare have stående på mit bord. Ja, så man kan også lave bonsai-træer af det. På den måde her jo. Det tør jeg ikke lige, eller det har jeg ikke. Jeg gider ikke lægge mig ud i med bonsai-træer og sådan noget. Det kunne være meget sjovt, tænker jeg. Jeg skal lige få fjernet det her. Så jeg kan se lidt mere derovre fra. Men nu er rødderne faktisk også rimelig rene. Der er nærmest ikke noget jord i dem. Så tænker jeg, at vi prøver at plante dem om. Jeg har taget den her potte med. Den er lidt mere praktisk. Jeg tror stadig ikke, der er plads til den på et bord. Uden det bliver alt for meget. Så jeg har taget lidt jord med. Det er bare noget købt jord, det her. Jeg plejer også at lave en jordblanding. Så vil jeg nok også lave en video om. Men ja. Jeg tænker bare, at vi får noget af det her gamle jord nede i bunden. Fordi så ser det flot ud fra toppen. Jeg har godt brugt lidt i skoven eller noget andet. Så lidt af det her jord i bunden er selvfølgelig sådan noget energi. Jeg tror ikke, der er ret meget. Det her er det mest sand faktisk. Det er ikke så god jord. Så prøver vi vel bare at sætte den sådan ned i. Hvis I kan se noget deroppe. Jeg skal lige gøre alt for dybt, fordi at så rådner den jo bare, tror jeg. Eller det er ikke sikkert med den her plante. Det gør det i hvert fald med nogle planter, ved jeg. Det må se en meget mærkelig lyd lige der. Ja, så tror jeg, vi kommer ud. Kan det her gode dejlige jord ovenpå, så det ser flot ud. Ja. Men det tror jeg gik meget godt. Jeg klippede ikke så meget rødderne, fordi der var ikke så meget. Men altså, det må jeg være en anden gang, så er det rigtig lækre. Ja. Serviet, jeg ved godt. Men jeg tænker også, fordi den begynder at se sådan lidt mærkelig ud, gør den ikke? Men den her, det var faktisk fordi jeg klippede sådan en kæmpe en her. Der var sådan en mega lang en, og jeg synes faktisk, den var lidt grim.
Så den klippede jeg af. Og nu er der så kommet et nyt skud her. Og det er så også ved at blive grimt nu. Men hvis vi tager det... det ved jeg simpelthen ikke, om jeg tør. Det bliver nok fint. Så tager vi vel bare det, og så klipper jeg sådan lige... Ja. Og vi tager... jeg tror faktisk, det er fint. Nu fryser mine hænder rigtig meget, for der er ikke varme på herovre. Så jeg vil bare sige tak for, at I gad at se med den her video. Vi ses i næste video. Hej hej.